så skal jeg nok gøre det. Tiden er for lang for dem, der venter, og omvendt er tiden for kort for dem, der ikke tager sig tid. Tiden af Benny Andersen handler om det lyriske jeg, som sidder og fortæller om sit liv, og hvordan han ikke brugte tiden, og hvilke konsekvenser det kan få, hvis man ikke bruger tiden fornuftigt. Så hvordan kan det være, at det lyriske jeg først vælger at udnytte tiden, når det er for sent? Digtet er en lang strofe med 37 vers, og det kan godt betyde måske, at det er et langt liv. Det er en lineær handling fra A til B, og et eksempel på det er, at han starter i sin stue og ender ude i verden. Han starter i hjemmet, og derefter kommer der nogle flashbacks i del 2, 4 og 6. Digtet er delt op i 8 afsnit, og det skifter mellem kort. Del 1 går fra linje 1 til 2, hvorefter del 2 er fra linje 3 til 7, og del 3 er linje 8, og del 4 er linje 9 til 16, og del 5 er linje 17, og del 6 er linje 18 til 24, og del 7 er fra linje 25 til 30, og del 8 er fra 31 til 37. Og vendingen i handlingen sker primært i del 7 og 8, og det lægger op til det lyriske jegs diskussion af digtet, som man kan belyse ved hjælp af karakteristik af det lyriske jeg. Ja, jeg vil så forklare om det lyriske jeg og lave en karakteristik af det. Og det vigtigste for det lyriske jeg, det er at bevidstheden den går igen i form af flashbacks. Ham her, det lyriske jeg, som er en mand, en gammel mand, han tænker på hvordan livet det har været. Og flashbacksene de er i del 2, 4, 6, hvor han fortæller hvordan det var en gang med hans kone og datter, hvor hans kone skal på folkepension, og hans datter skal gå i 3.G og får en datter og sådan noget, hvor tiden simpelthen går så hurtigt. Og eksemplet det er her, hvor hans datter kommer fra skole, går ud for at hænge, kommer ind lidt efter og spørger om han passer den lille, mens hun og manden går i teateret, og mens de er i teateret, rykker den lille med lidt besvær op i 3.G. Her der i digtet, der får man tydeligt at se, hvordan han er i en diskussion med sig selv. Han har hele livet forsøgt, i form af de her dele her, flashbacksene, der har han hele tiden livet forsøgt at planlægge sit liv og opnå noget med det han planlægger og sådan noget, hvilket han er meget frustreret over, og derfor så til sidst hernede, der træffer han et valg, hvor han vælger at udnytte tiden og nyde det og lade være med at tænke på konsekvenserne, hvilket så efterfølgende får store konsekvenser for ham i form af at han føler sig lidt alene og han føler sig fremmedgjort, fordi han på en eller anden måde har misfortolket sine egne meninger, og derfor så har han truffet nogle forkerte valg, hvilket gør at han ender ind i en identitetskrise. Konkluderende der sætter det lyriske jeg 2 problemstillinger på spidsen. Det her med at planlægge sit liv, eller spørgsmålet er om man skal planlægge sit liv til punkt og prikke, eller leve livet i nuet. Men der er ikke nogen af delen der er lykken, så derfor så er det en balancegang man er nødt til at finde. Det her med flashbacket, det er også en vigtig del af de sproglige virkemidler, som Christoffer og Sebastian vil forklare om nu. Michael fortalte om at der var flashbacks, og de flashbacks er så med til at gøre historien mere spændende og mere fyldt med handling. I linje 35 står der 95, 94, 93, 92, og det kan man tolke på forskellige måder. En af de måder er for eksempel at det er hans alder, og at de sidste 4 år i hans liv nærmest er fløjet afsted, og han har ikke nået at se sig om, inden han var 95. En anden måde at fortolke det på er at han har været væk i de årstal, og da han kom tilbage i 96 var hans kone død. Vigtigt for de sproglige virkemidler er tiden, som bliver gentaget hele tiden. Selv når der ikke står tiden, altså sådan som begreb, snakker han om tiden. Benny Andersen anvender metaforer i teksten, blandt andet her. Alligevel slår tiden ikke til. Det er en metafor for, at han føler, at han har gjort alt, men alligevel synes han ikke, at det er det værd.
Og til sidst tænker han, at han skal nyde livet i stedet for at planlægge. Ben Jansen skriver i sidst i teksten, klik. Det er måske et symbol på, at det er slut. Samtalen er slut. Hans gamle liv er slut. Også i gamle dage, når en telefon den sagde klik, var fordi der er nogen, der tog telefonen, eller nogen, der ikke tog telefonen. Og det vil så sige, at digtet er slut, og der er ikke flere vers. Hans liv kan være slut. Ben Jansen skriver i konfrontationsmodernismen, hvor man mente, at digte kunne ændre verden, og at vi har et nulpunkt under konfrontationsmodernismen indgår identitetskrisen, hvor man ikke ved, hvem man er, og hvordan man skal håndtere de enkelte situationer. Derudover indgår formynderi, som overtager ens ret til at træffe ens egne beslutninger. Til sidst indgår fremmedgørelsen, hvor man beskriver placeringen i en situation, som man ikke har været i før. Så er vi kommet til afslutningen, og der har vi en problemformulering, der hedder: hvordan kan det være, at det lyriske jeg først vælger at udnytte tiden, når det er for sent? Og det er fordi det lyriske jeg, han udnytter først tiden, når det er for sent, fordi han i starten har forhåbninger om, at det han gør er bedst for hans familie. Og det kan man se heroppe i starten, fordi han gør alt, hvad hans datter beder ham om næsten. Det lyriske jeg tænker på meget på sin familie og glemmer helt sig selv, og det kan man så se det samme sted oppe i teksten, at han glemmer sig selv deroppe. Men så stille og roligt, så går det op for ham i slutningen af teksten hernede omkring, hvor han vælger sig at drage afsted og tænke lidt mere på sig selv, men det vil Emil rigtig gerne fortælle noget om. Ja, jeg fortsætter så, hvor Esben han slap. Og det lyriske jeg finder ud af i slutningen af digtet, at han har spildt livet og beslutter sig for at drage afsted. Da han er i allerhøjeste, bestemmer han sig for at ringe hjem, men det kan man så se her, at så får han ikke noget svar. Den går bare på, der er ingen abonnement på dette nummer, og derfor må vi så antage, at hun er død, og derfor når han ikke at fortælle hende, hvad han ville have gjort, hvis han ikke havde spildt hans liv. Yes.